Jeg vidste sgu da ikke, vi havde rotter i kælderen. Det havde vi heller ikke, før jeg slap det løs. Er det ikke lidt risikabelt at sætte laboratorier ud i kælderen? Jeg mener, hvis de slæver rundt på et eller andet. Kommer ikke så langt. Det er en helt anden rotte, jeg